tager jeg næste tog for. Ja, det er fint. Hvor langt mener du, jeg skal være væk? Hvor? Ja, hvor? Væk? Ja, hvor langt? Ah, tager du bare 14 dage, 3 uger til en måned, du? Nå, men så skal det hele, man kan. Ja, tager du heller godt med tøj med? Kan se, hvor langt han, hans mor giver her hans lyveri. Det er ikke mit problem. Jeg er sgu ligeglad. Hold op din kæft, jeg har ikke noget med det at gøre, mand. Er du fat svag eller hvad?